Velkommen til min hjemmeside Terapi og Udvikling. Jeg hedder Lise Jørgensen. Jeg vil gerne hjælpe dig med at få et godt liv, for jeg synes, at alle skal have et godt liv. Når jeg går ud i min have, så har jeg rigtig mange dejlige, flotte tulipaner, og jeg bliver altid så glad, når jeg ser dem. Jeg følger dem fra det tidlige forår, og mens de bryder op igennem jorden, de får stængler, de får blade, og de knuppes. Og jeg bliver altid så spændt, når de skal til at springe ud. Hvad farve har de, og hvordan ser de ud? Og de er meget forskellige. Men jeg synes, de er rigtig smukke hver på deres måde. Og jeg bliver så forundret over denne her kraft, der ligger inde i sådan et tulipanløg. Når løget får de rigtige betingelser, fugt og varme og sol, lys, så går der noget i gang, sådan så det kan skyde op igennem den brune jord, som om det næsten kommer ud af ingenting, for det er usynligt, løget, og så bliver det til en flot blomst. Og det bliver jeg altid forundret over, og jeg tænker jo, at vi mennesker i grunden har den samme egenskab. Vi har også en kraft i os, der kan få os til at gro og folde os ud, når vi har de rette betingelser. Og det er ikke alle, der har de rette betingelser eller tilstrækkelige betingelser fra start af. Du er måske vokset op i en familie, hvor uden dine forældre, eller i et hjem, hvor der var misbrug, vold, overgreb, eller hvor der var sygdom, eller måske i et hjem, hvor der ikke var meget tid eller opmærksomhed på, hvem du var, og du kunne føle dig overset. Og mange af de opvækstvilkår, vi har, dem kan vi kompensere for, men hvis vi har oplevelser, som gør rigtig ondt, og der bliver for mange af dem, så lige pludselig, så virker det som om det spærrer for den kraft, man kunne kalde det sådan lidt for sjov, tulipankraften. Så er det som om, at vi ikke bare er os selv, gror og folder os ud. Og det kan man faktisk gøre noget ved. Det kan man gøre noget ved i terapi. Hvis vi begynder at snakke om de oplevelser, der ligger, så er det som om, at vi kan begynde at fortynde smerten, ligesom saftevand, vi kommer vand i, så det bliver drikbart. Hvis vi går med det inde i os selv, og ikke får snakket om det, så ligger det som en spærring, så vi ikke kan folde os ud. Det er noget af det, jeg kan tilbyde dig, som udenforstående, og være med til at rumme den smerte, du måske ikke engang selv har kunne rumme. Måske også at komme med nogle konkrete råd eller idéer til, hvad dit næste skridt kunne være. Jeg kan hjælpe dig, hvis du er i sorg. Måske er du ramt af livstruende sygdom. Måske er du pårørende til en. Jeg kan hjælpe dig nænsomt igennem den sorgproces. Hvis du er i krise, kan vi sammen finde dit fodfæste igen. Det vil jeg gerne hjælpe dig med. Hvis du har nogle spørgsmål, du ikke synes, der er blevet besvaret på denne her hjemmeside, så er du selvfølgelig velkommen til at kontakte mig.